Hvad frisk? Dumt spørgsmål. Frisk er bedst. Frisk kan ses. Høres. Ikke sådan. Sådan. Og smages. Frisk er frisk for ovnen. 1, 2, 3 gange om dagen. I snit. Friskhed er de grønne trøjer. Som Niklas her, der tjekker alt frugt og grønt hver time. Det er så frisk, at Lidl må være mester i frugt og grønt. I jorden. I Lidl. I aften. Det er ikke bare frisk. Det er super frisk. Og overraskende billigt. Lidl. Super frisk. Til Lidl-pris.